og velkommen til Fialas videooplæg med tarot for U20 2018. Jeg har trukket tre kort. I får lige lov til at se dem her. Det ser meget, meget spændende ud. Starter med King of Pentacles. Får jeg, at det er en tid, hvor du både skal give, men at tage imod, men også beskytte dig selv. Så det er en tid, hvor følelser kommer meget ind over. Der er måske en ny potentiel partner i dit liv, eller dit kærlighedsliv er i omdrejninger. Der sker en masse i denne tid netop om følelser, om at give, om at tage imod, om værdier, for at finde dybere ind følelsesmæssigt, hvad der er værdi for dig i dit liv. Hvad du skal bruge, og hvad du måske ikke skal bruge længere. Det er også at gøre op med fortiden. Gør op med, hvilke værdier du før har søgt måske. Og måske, hvilke værdier du, der skal værdsættes nu. Hvilke værdier, der fungerer for dig nu. Og hvad det er, der i dit liv skal laves om på, ændres eller fornyes. For at det hele det kan spille i en god grounding, i en god, at det hele kører rundt, i stedet for at du mærker modstand længere. Der er masser af kærlighed, der er masser af tid til at, tiden er til at være sammen, tiden er til at værdsætte de værdier, du selv måske er blevet klogere på, hvad er for dig, for at sætte tingene sammen. Få skabt familieidyl, det kan være en flytning, det kan være et nyt arbejde, det kan være forskelligt, der gør, at du finder endnu dybere ind i dig selv, i din vigtige kerne i, hvad det er for en sjæl du er, hvilke behov du har, hvad skal med, hvad skal ikke med, hvilke værdier vil du have med fremadrettet, hvem er det, der skaber kærlighed, hvad er det, der skaber kærlighed til dit liv, hvad er det, der skaber succes. Succes er jo lige med kærlighed. Så kærlighed på alle plan. Hvis det ikke fungerer med kærligheden optimalt, så er der ikke noget, der fungerer. Hvis du nøjes, så er der ikke noget, der fungerer. Hvis du går på kompromis, så er der ikke noget, der optimalt fungerer. Så kan du ikke opnå kærlighedsfølelsen i et projekt, i det hus, du bor i, bolig, eller en partner du har, eller det job du har, eller hvad det nu kan være. Så tiden er til at kigge ind, om der er kærlighed. Der skal være fuld power på din kærlighed i dit liv i denne tid. Det bør der være, det kan der nemlig være. Og hvis der ikke er, så er det altså på tide at få skrinlagt nogle ting, eller nogle gamle normer, noget fra fortiden, der bliver ved med at få dig til at køre i ring. Gamle overbevisninger. Rollefordelinger, skal jeg sige, i forhold til, at du har lært for forældre, din skoletid, loven kan det være, hvor du har lært nogle ting, nogle relevanter, og nu er det din tid til at hoppe helt ud i egen kærlighed, til at blive dig, til at blive helt, til at gøre dit liv, lige som du mærker det. Så det kan sprudle, så det kan skabe glæde, trivsel, og ægte kærlighed til dig og din sjæl. Du er altid den vigtigste. Din værdi er den vigtigste. Og dine værdier kan du ændre via din valg, ved at transformere dig selv. Væk fra det, der ikke gavner dig. Væk fra det, der ikke har den rigtige værdi. Og i form af beskyttelse om, hvem og hvad du bærer med på i dit liv. Hvem du bærer på, altså tung energi, er det noget, der ikke er opbyggende. Så i denne tid er du virkelig kongen over dit eget liv. Det er du altid. Men du bliver bare mindet om det her, at du står herude lige nu her. Og der ligger så meget dyl. Altså friheden, naturen er din frihed. Friheden ligger til, at du kan vælge alt lige efter, hvad du har lyst til. Det du kunne altid, men der har været mere modstand på førhen. Energimæssigt, du har slæbt på en masse ting fra tidligere liv, lærdom, barndom, andres holdninger. Det har du arbejdet på de sidste 10 år.
Og det sidste par år her har du sluppet rigtig meget. Nu kan du meget bedre mærke dig selv. Du bør du kunne mærke dig selv. Nu bør du interessere dig for at mærke dig selv. Kærligheden til dit eget liv. Så tag den lige op med dig selv. Og så har vi også to fredsduer. Yeah. Fred kan der skabes i dit liv, i dit indre nu, på et højt plan. Det har du heller ikke kunnet i rigtig mange år. Det er hvide, det er renhed, skønhed, idyl. At kunne leve et liv ud fra dit eget perspektiv, fordi du gør dig selv ren. Du bør gøre dig selv ren. Det vil sige, at normer, regler, skal du tage op til revurdering om, hvad du slipper på. Hvordan gør du dit liv i forhold til det, du har lært af dine forældre, eller i skolerne, eller loven? Hvor kan du ændre nu? Hvor er det, du mangler at ændre, så du bliver helt, så du bliver den her rene due, der kan flyve lige hen og opnå lige det, du har lyst til? For det er det, livet kan. Det er det, der er dine muligheder, det er det, der er dit potentiale, men du kan ikke gøre det, hvis du ikke er ren. Hvis du ikke har sagt farvel til alt det, som bliver ved med at spænde ben, eller få det til at køre rundt gris. Så for en at, eller for lyst til at sige, det handler om at plante din egen, dit eget liv på ny. Plant, det kan være en flytning, det kan være nye regler for dig selv, det kan være, du lever livet anderledes, det kan være, du får lyst til at skabe noget inden for et vis ting, som virkelig kan tage dig med ud her i friheden, skabe dit eget fundament, idyl, og det handler om følelsen, men du skal have følelsen, men du skal ind og virkelig arbejde med dine følelser i denne tid. Kærligheden til dig selv, kærlighed til din liv, kærlighed til dem, du deler livet med, dine muligheder, dit ståsted, dit eget indre perspektiv af, hvem du egentlig synes, du er, hvem du bør være, ind og arbejde dybt i, om du er, hvor du skal være. Er du den, du gerne vil være? Og føler du dig fri til at tage derhen? Eller hvad er det, der tynger dig for ikke at tage derhen? Hvem tynger? Hvad tynger? Er der noget, der tynger overhovedet? Ellers så mangler du måske bare at træffe valgene. For du træffer valgene, du kender måske ikke vejen, men når du har truffet valget, så kommer vejene til dig. Via din intuition, så bliver det fortalt. Så bliver det serveret. Og det er en tid, hvor du virkelig skal ud og være fri som fuglen. Du skal være ud og have også det her parløb, og jeg føler kærligheden. Kærlighedens renhed nu med sjælspartnerenergier, der har været et stykke tid. Nu kan I virkelig forenes. I flyver sammen, I gør tingene sammen på en bedre måde. Og hvis du lige er i gang med et nyt forhold, så er det det, I begynder at arbejde imod. At forene jeres liv på et højere plan, et kærlighedsplan, som aldrig har kunne komme op på det her niveau før på jorden. Så det er smukt. Det er godt grounded. Og det du helt lige skal huske altid at bemærke er, at når du træffer valg, når du er på vej, det hele kører, bemærk lige, at du ikke lader egoet eller kontrolgenet komme ind og dominere. Det vil altid prøve at teste dig. Så des mere du kan holde det væk, des bedre. Så det handler om i øjeblikket, at slå dig løs. Gør det, du har lyst til, med lige nøjagtigt dem, du brænder for at være sammen med. Dem, der højner dig. Dem, der tager dig for den, du er. Skal jeg sige. Så det er rigtig, rigtig smukt. Så har jeg 2 of cups. Og det kunne også godt handle om både parforhold, det kan også være partner, at nogle partner ind med hinanden i deres firma og business. Der er i hvert fald god energi på, at man begynder at bruge hinanden eller er sammen, om det i stedet for at have stået alene. I den her tid bør du være sammen, eller i hvert fald være åben for at finde sammen også med nogen, så du også kan dele dit liv med nogen, med en specifik, hvor du kan stole, du kan have tillid, du kan bygge det liv, du
du har arbejdet for at komme hen til. Det er det, du har været igennem de sidste 10 år. Du har bygget. Du er blevet nødt til at blive bygget. Du er blevet tvunget til at bygge. Du er blevet tvunget til at kigge indad. Så alt efter hvor meget du har opnået og opfattet, at det var det, du skulle, des bedre grobund er der for, om det bliver guldmedaljen, eller sølvmedaljen, eller bronzemedaljen. Så du får alt efter, hvad du har givet, alt efter, hvad du har investeret. Men intet er for sent. Der er jo ikke noget, der er for sent. Fordi at der er stadig den her energi, og den fortsætter. Den er her på jorden nu, vi er her det sted, hvor den energi bliver, altså vi kommer til at ligge op i det her energiniveau. Så den bliver her. Så du skal også være bevidst om, at du skal blive ved med at gå efter noget bedre. Flere guldmedaljer. På livet på et højere plan. Du må ikke stå stille. Du skal ud og have det sjovt. Du skal ud og have det sjovt med livet. Du skal ud og bygge livet. Du skal ud og investere endnu mere. Der er tid. Der er overskud til det. Din økonomi spiller måske også endnu bedre. Det kommer man i hvert fald til. Ergo kan du også investere mere i dig selv. Og det kan også være i forhold til familielivet. For bygge det familieliv op, som måske har været under pres igennem mange år. For bygge dit ståsted, dit vigtige bosted, find det sted, der gør dig glad, lykkelig. Så du også kan finde hjem hele tiden, og det er der, du kan skabe dit fundament. Det er der, du kan opbygge din energi. Det er der, du ved, at når du kommer hjem, så får du genskabt overskud og overblikket, og selvom du måske er ude i større processer, eller ude i en stor udvikling, eller du har mange ting i gangen, eller et eller andet, så er det der, du kan komme hjem og finde roen, freden, balancen og harmonien. Så i denne uge kan det både være kærlighed, der er fokus på, det kan være kærlighed for dine projekter, din led. Hvad er det, dit hjerte banker for? Hvad er det, dit hjerte har lyst til at banke for? Hvad er det, din sjæl higer efter? Hvad er det, den elsker at lave? Men det handler også om værdier, om at ja, at vælge for dig selv. Hvad vil du have? Hvad vil du opnå? Værdien? Vil du have guldmedalje? Vil du have sølvmedalje? Eller går du efter bronze? Eller går du slet ikke efter noget? Din valg afspejler, hvad du går efter. Så se at få truffet nogle gode valg, nogle ønsker, eller gå den vej, du allerede er på. Det er, hvad der skal siges for denne uge, og rigtig god fornøjelse.